Jeg vil gerne starte med at byde velkommen her i dag til Åben Hus på Aalborg Universitet Esbjerg. Og specielt er det mig en kæmpe ære og en stor glæde at byde velkommen til Danmarks første ESA-astronaut, Andreas Mogensen. Skal vi ikke lige give ham en hånd, fordi han kommer her i dag? Det er rigtig dejligt at se så mange mennesker komme hertil, og jeg håber selvfølgelig også, at I benytter lejligheden til at besøge vores faciliteter og vores ingeniør- og meteorologiuddannelser her i Esbjerg, og se huset, hvad vi står for. Og det er selvfølgelig også derfor, at vi har været rigtig glade for, at Andreas ville takke ja til at komme her i dag og fortælle lidt om hans oplevelser i forbindelse med hans rumfærd. Lige nogle ganske praktiske oplysninger her i dag. Det er sådan, at de, der ikke har plads herinde i dag, der bliver det her også transmitteret til loungeområdet ude ved siden af lige nu og her. Så det vil sige, at gæster derude skulle gerne kunne høre mig og Andreas tale derude, samt se billeder fra selve præsentationen herinde i dag. Rent sikkerhedsmæssigt, så skal jeg også lige give en ganske kort instruks, siden vi er så mange mennesker samlet her i dag. Så vil jeg lige gerne gøre opmærksom på, at vi har nogle exitveje, som I kan se over i hjørnerne her i henholdsvis højre og venstre side. Plus at vi har også exitveje ude ved terrasseområdet, hvis der skulle lyde en alarm. Og vi har altså ikke forberedt nogen øvelser i dag, så hvis I hører alarmen, så er det altså ud. Og vi samles alle, hvis det skulle ske, over foran den hvide bygning, den sort-hvide bygning herovre på parkeringspladsen, hvis det skulle ske. Men det håber vi selvfølgelig ikke. Det var det praktiske. Det er sådan, at programmet er, at nu vil Andreas få ordet lige om lidt, og holde et lille times foredrag. Og derefter vil vi holde en kort pause. Og hvis man har spørgsmål til Andreas efter pausen, så skal man lige gå hen til mig herinde, hvis man sidder herinde i rummet, eller til Tommy, som vil markere sig selv ude i loungeområdet lige nu. Hvis man gerne vil herind og stille spørgsmål til Andreas i den halve time, der kommer fra cirka 11.40 til 12.10. Vi stopper nok cirka kl. 12 til lige en afrunding osv. Men det er dagens program, og så håber jeg, at I får en rigtig glædelig fornøjelse. Værsgo til dig, Andreas. Tak. Tusind tak. Godmorgen og velkommen. Det er nu snart 6 måneder siden, at jeg var på min første mission i rummet ombord på den internationale rumstation ISS. Og jeg vil selvfølgelig gerne fortælle jer lidt om missionen og noget af det arbejde, den forskning, jeg lavede ombord på rumstationen. Og jeg vil også gerne fortælle jer lidt om, hvordan min drøm startede, hvordan jeg selv blev fascineret af rumfart. Og så vil jeg også gerne fortælle jer lidt om den europæiske rumfartsorganisation ESA. I kender sikkert alle sammen NASA, eller har i hvert fald hørt om NASA, men det er måske ikke alle sammen, der har hørt om ESA. Og det er lidt synd, fordi ESA det er vores fælles europæiske rumfartsorganisation, og vi laver rigtig, rigtig mange spændende ting ud over bemandet rumfart. Altså vi har satellitter i kredsløb om jorden, og vi har satellitter i kredsløb om andre planeter, og endda andre kometer ude i solsystemet. Men jeg har valgt at starte med det her billede. Det var et af de billeder, som jeg tog fra rumstationen. Det er taget fra det, der hedder cupola, som er vores store vindue. Det er faktisk syv vinduer sat sammen, som så peger ned mod jorden, og så kan man sidde der og kigge ned på vores planet. Og de fleste astronauter, de elsker at tilbringe deres fritid der. Og så når de kommer tilbage til jorden efter mission, så bruger de meget af deres tid på at fortælle om, hvor smukt et syn det er at se jorden fra rummet. Og det er det også. Men noget, der slog mig, og noget, som jeg synes, der var lige så smukt et syn, det var at sidde og kigge ud på stjernehimlen eller ud på kosmos. Fordi på rumstationen, der kan man se millioner og millioner af stjerner. Og det er jo et rigtig flot og inspirerende syn, fordi man får en meget klar fornemmelse af, hvor stort universet er. Og det sætter tingene lidt i perspektiv, fordi man får også lidt en fornemmelse af, at jorden og alle os på jorden blot er en meget, meget lille del af noget langt, langt større. Og det synes jeg, det er en optimistisk tanke, fordi når noget er så stort, næsten uendeligt stort, som universet er, så må det betyde, at der er rigtig mange muligheder og rigtig mange spændende opdagelser, der venter os derude i fremtiden.
For selvom Neil Armstrong sagde i 1969, da han første gang satte fødderne på månen, at det var et kæmpe skridt, han tog for menneskeheden, så set i betragtning af, hvor store afstanden er, bare inden for vores eget solsystem eller vores egen galakse, så var det et meget, meget lille skridt, vi tog dengang. Og vi er først kun lige nu rigtig begyndt at udforske rummet. Og jeg er sikker på, at i fremtiden, så vil vi lave rigtig mange spændende opdagelser. Min fascination for rumfart startede tilbage i 4. og 5. klasse, da jeg første gang lærte om NASA og de amerikanske astronauter. Og det var især Apollo-missionerne til månen, der virkelig fascinerede mig, og der ligesom vækkede drømmen. Selv den dag i dag, der synes jeg, at noget af det mest utrolige, et menneske har gjort, det er at gå eller køre rundt på månen. Dengang var det selvfølgelig eventyret eller opdagelsesrejsen, der fascinerede mig, og som vækkede den her drøm til live i mig. Men allerede nogle år senere, da jeg kom i 7. klasse, så begyndte jeg også at interessere mig for naturvidenskab. Og det var, da jeg havde biologi og geologi på skemaet, og jeg husker især noget omkring det, vi kalder Middelhavsryggen, der ligger i Atlanterhavet. Og det var ligesom første gang, jeg lærte, hvad den naturvidenskabelige metode eller tankemåde går ud på. Middelhavsryggen i Atlanterhavet, det er et af de steder på jorden, hvor 2 af jordens tektoniske plader bevæger sig væk fra hinanden. Og så kommer der flydende magma dybt op nede fra jordens indre, og når det så kommer op til havbunden, jamen så møder det kolde vand, og så størkner det og bliver til ny jordskorpe eller havbund. Det, der er så spændende med det her flydende magma, det er, at det indeholder jernpartikler. Og de her jernpartikler, de indretter sig efter jordens magnetfelt. Og når vi så kigger på jordskorpen eller havbunden, så ser vi forskellige bælter, og vi ser, hvordan de her jernpartikler har ændret retning. Og det viser tydeligt, hvordan jordens magnetiske felt har ændret sig med tiden, altså hvordan jordens magnetiske nordpol og sydpol har byttet plads. Og når vi så kigger på, hvor hurtigt den her havbund bliver formet, jamen, så kan vi også sige noget om, hvor ofte at de her polskifte har foregået. Og det synes jeg var rigtig spændende dengang i 7. klasse, at vi kunne bare kigge på vores jord og lave observationer, og så ud fra de observationer forstå, hvad der var sket, selvom det var noget, som var sket flere 100.000 af år tilbage i tiden. Jordens magnetfelt, det er også noget, som har interesseret os meget her i Danmark. Danmarks første og hidtil eneste satellitmission, der blev sendt op i 1999, havde netop det formål at studere jordens magnetfelt. Og på baggrund, blandt andet på baggrund af nogle af de erfaringer og ekspertise, som vi fik fra Ørsted-missionen, jamen det har gjort det muligt for Danmark at være de førende kræfter bag en af ESA's nuværende missioner, der hedder SWARM. SWARM-missionen består faktisk af 3 satellitter, der flyver i formation omkring jorden, og derfra så forsøger de at studere jordens magnetfelt. Og det, der er spændende med de her data, vi får i øjeblikket fra SWARM, det er, at det tyder på, at kraften eller styrken af jordens magnetfelt er faldende. Og det kunne tyde på, at inden for de næste par 100.000 af år, så vil jordens magnetiske nordpol og sydpol igen bytte plads. Hvad det har betydning for jorden og livet på jorden, det ved vi ikke rigtigt, så det er et område, som vi stadigvæk er meget interesseret i at vide mere om. Min interesse for naturvidenskab voksede, da jeg kom i 9. klasse og første gang fik fysik på skemaet. Og noget, som jeg blev mærke i dengang, og som stadigvæk jeg synes er spændende, det er, at hvis vi kigger ud på universet, hvis vi lægger alt det sammen, vi kan se, altså tæller alt det, vi kan se, så det, vi kalder normalt stof, altså det stof, som jeg er lavet af, det stof, som I er lavet af, det stof, som den her bygning er lavet af, det udgør kun 5% af universet. Cirka 25% af universet er det, vi kalder mørk stof, og cirka 70% af det, vi kalder mørk energi. Hvorfor kalder vi det mørk stof og mørk energi? Jamen det gør vi simpelthen, fordi vi ikke rigtig ved, hvad det er, og vi har brug for at kalde det et eller andet. Men igen, det er jo spændende at tænke på, at det kun er 5% af universet, vi kender til. Altså 95% af universet er stadigvæk ukendt for os. Så det må betyde, at i fremtiden, så venter der også spændende opdagelser omkring universet. Og det her, det er også et område, som vi aktivt beskæftiger os med hos ESA.
I de sidste par år har vi haft 2 forskellige satellitmissioner ude i rummet, der hed Herschel og Planck, og de havde netop det formål at studere eller prøve at finde ud af, hvordan universet blev skabt, hvordan det har udformet sig med tiden, og hvad det består af i dag. De her satellitter, det er rumteleskoper, og hovedinstrumentet i sådan et rumteleskop, det er selvfølgelig et spejl, og det spejl er blandt andet blevet udviklet her i Danmark. Så det er også missioner, som vi har været involveret i her i Danmark. Min interesse for rumfart voksede i gymnasiet og senere på universitetet, og jeg begyndte især at interessere mig for Mars. Og det her, det er et af mine favoritkort af Mars. Det er et kort, der viser højdeforskellene på Mars. De blå farver, det er lavtliggende områder. De gule, røde og hvide områder, det er højtliggende områder. Og noget, man meget hurtigt lægger mærke til, det er, at på mange måder så består Mars af 2 forskellige halvkugler, der er sat sammen. Der er den nordlige halvkugle, som for det meste består af lavtliggende områder, og så er der den sydlige halvkugle, som består af højtliggende områder. Og noget andet, man også lægger mærke til, det er, at på den nordlige halvkugle, der er meget få kratere. Og det minder lidt om jorden. Altså hvis vi går udenfor og kigger os omkring, så ser vi ikke særlig mange krater her på jorden. Og det gør vi ikke, fordi der har været geologiske processer, der har været vind og vejr og vand, som har udvisket de her krater, efter de er blevet formet. Den sydlige halvkugle af Mars derimod, der er masser af krater, og den minder meget om månen. For månen har også masser af krater, og det har den, fordi der ikke er vind eller vejr eller vand på månen, der kan viske de her krater ud. Men det må så betyde, at der har været en eller anden proces, eller der har været et eller andet på den nordlige halvkugle af Mars, som har visket de her krater ud, efter de er blevet formet. Og det kunne muligvis være flydende vand. Vi ved det ikke med sikkerhed, men vi har mange andre tegn på, at der engang for millioner eller milliarder år tilbage i Mars' historie har været flydende vand på Mars. Og det er rigtig spændende, for vi mener, at flydende vand, det er en af betingelserne for liv. Så hos ESA, der sender vi i næste måned første halvdel af ExoMars-missionen afsted til Mars. Den her første halvdel af missionen består af en satellit, der skal i kredsløb af Mars, og så sådan en stationær lander, som skal stå på overfladen. Og så 2 år senere, i 2018, der sender vi så anden halvdel af ExoMars-missionen afsted, som er den her robotbil, som I ser. Og den skal så lande på Mars, og så skal den køre rundt og lede efter tegn på vand og tegn på liv. Og det skal den blandt andet gøre ved hjælp af en boremaskine, som kan bore 1 meter eller 2 ned i jorden på Mars, og så analysere jorden og se, om den kan finde tegn på liv. Den boremaskine er blevet testet af et dansk firma, der hedder GomSpace oppe i Aalborg, og der er også andre danske firmaer, som har været med til at udvikle noget af det styringssoftware, som robotbilen skal bruge. Så igen en spændende mission, som vi også har været involveret i her i Danmark. Selv den dag i dag, der bliver jeg fortsat fascineret af rumfart. Det er blevet rigtig populært at tage selfies, og det her, det synes jeg, det er et af de sejeste selfies, der er nogensinde blevet taget. Det er Rosetta-satellitten, der er i kredsløb om kometen, 67P og et meget andet langt navn, som jeg ikke kan udtale, som har taget et billede af dens egen solpanel, og så i baggrunden, så kan man se den her komet, som den kredser rundt om. Og man kan også endda se en stråle af gas, som kometen er i gang med at skyde ud. Rosetta blev sendt op helt tilbage i 2004, og så var den så 10 år undervejs, inden den nåede frem til den her komet. For at kunne overleve 10 år i rummet, så blev vi nødt til at sætte den i dvale. Og det var et dansk firma, Therma, der ikke alene leverede strømforsyningen til den her satellit, men også leverede det vækkeur, som skulle vække den i live igen og sørge for, at den vågnede op i tide til at gå i kredsløb om den her komet. ESA har i år et budget på ca. 4,5 milliarder euro, og de penge er fordelt på mange af de her forskellige missioner, som jeg allerede har fortalt jer lidt om. Cirka en tredjedel af pengene, de går til jordobservationsmissioner, hvor Swarm-missionen bare er et eksempel. Altså vi har mange forskellige satellitter, der kredser om jorden, med det formål at forstå, hvordan jorden opfører sig, hvordan jorden ændrer sig, og især hvordan jordens atmosfære og klima ændrer sig. For det er kun ved hjælp af de her satellitter, der hele tiden kredser om jorden og samler data op fra alle steder på jorden, at vi kan begynde at forstå noget så komplekst som for eksempel klimaændringer.
Vi bruger også en del penge på at udvikle de her store løfteraketter, som skal sende vores satellitter i rummet, og de bliver sendt op nede fra Sydamerika i franske Guyana, et sted, der hedder Kourou. Så bruger vi også nogle penge på at udvikle et europæisk satellitnavigationsnetværk, som hedder Galileo. I kender sikkert alle sammen GPS fra jeres mobiler, og muligvis også fra jeres biler. Men hvad I måske ikke ved, det er, at GPS er et amerikansk militært system. Så her i Europa er vi også interesseret i at udvikle vores eget, og det hedder Galileo. Og senere i år, så vil de første 12 Galileo-satellitter være i rummet, og vi vil kunne modtage de første signaler. Og så inden for de næste par år, jamen, så burde Galileo-netværket være færdigudviklet med 24 eller 25 satellitter i rummet, og så vil vi kunne bruge det, som vi i dag bruger GPS, eller vi vil kunne bruge det sammen med GPS og opnå langt højere nøjagtighed i målingerne, end vi kan i dag. Og så har vi selvfølgelig også vores program for bemandet rumfart. Det er den del af ESA, som jeg arbejder med, og der er fokus på den internationale rumstation ISS i øjeblikket. Rumstationen, det er vores laboratorie i rummet. Den kredser i en højde på ca. 400 km med en hastighed tæt på 28.000 km i timen. Og det vil sige, at det tager kun ca. 1,5 time for rumstationen at flyve en gang hele vejen rundt om jorden. Eller med andre ord, i løbet af et døgn, der ser vi 16 solopgange og 16 solnedgange fra rumstationen. Rumstationen i dag har vokset sig enormt stor. Den er så stor, at man kan ikke sende den op i rummet på én gang. Så den blev samlet del for del, og den første del, eller det første modul, blev sendt op tilbage i 1998. Og så igennem de næste 10-11 år, så blev den så samlet. Og i dag er den på størrelse med cirka en fodboldbane. Altså den er cirka 80 meter lang og omkring 100 meter bred. Det første hold af astronauter flyttede ombord på rumstationen i november år 2000. Det vil sige, at i mere end 15 år nu har vi haft mennesker, der har boet i rummet og arbejdet ombord på rumstationen. Og det, de har lavet deroppe, det er forskning, fordi rumstationen, det er først og fremmest et enestående laboratorium, hvor vi kan lave al mulig forskning inden for fysik og kemi og biologi, fysiologi. Og grunden til, det er så spændende, det er fordi, at tyngdekraften er måske den eneste parameter, der har været konstant gennem hele jordens historie. Altså hvis vi går 3 eller 4 milliarder år tilbage i tiden, så vil vi se en planet, der er meget anderledes end den, vi kender i dag. Dengang var temperaturen på jorden anderledes. Mængden af CO2 og ilt i atmosfæren var anderledes. Selv solens styrke dengang var anderledes. Men tyngdekraften har været konstant, siden jorden blev formet. Og det betyder blandt andet, at alt liv skulle tilpasse sig tyngdekraften. Og derfor er det rigtig spændende at se, hvad sker der, når man for eksempel er vægtløs, og man har fjernet tyngdekraften. Fordi tingene opfører sig anderledes, altså væsker opfører sig anderledes. Vores kroppe opfører sig anderledes. Hvis vi kigger på astronauterne, jamen så ser vi, at når de er i rummet og er vægtløse, så mister de muskelmasse, de mister knoglemasse, og deres immunforsvar bliver svækket. Og hvis vi en dag gerne vil sende astronauter for eksempel til Mars, så er det en mission, som kommer til at tage 2 eller 3 år. Og der er det vigtigt, at vi forstår ikke alene, hvad der sker, og hvorfor de her ting sker med astronauterne og deres krop, men også hvordan vi forebygger eller modarbejder det. Fordi det er selvfølgelig nødvendigt, at astronauterne lander på Mars, sunde og raske, og vender tilbage til jorden igen, sunde og raske. Men det, der også er så spændende med den her forskning, det er, at det er forskning, vi kan bruge på jorden. For det at være vægtløs, det minder meget om for eksempel at være sengeliggende. Altså hvis du er indlagt på hospitalet og ligger i sengen i dage eller uger ad gangen, jamen så oplever du også et tab af muskel- og knoglemasse, der svarer til det, som astronauterne oplever. Vægtløshed er også på nogle måder sammenlignelig med den naturlige aldringsproces, som mange ældre mennesker oplever. For eksempel osteoporose, som er et tab af knoglemasse. Det minder meget om det, som astronauterne oplever i rummet. Så igen ved at studere, hvad der sker med astronauterne i rummet, så kan vi få viden, der kan hjælpe patienter og ældre mennesker her på jorden. 2015 og 2016 er også en rigtig spændende tid ombord på rumstationen. Det er første gang i rumstationens historie, at der er 2 astronauter, der skal være deroppe i et helt år. Og det er en amerikaner, der hedder Scott Kelly, og en russer, der hedder Mikhail Kononenko. De blev sendt op i marts sidste år, og de lander på tirsdag. Et år ombord på rumstationen, det er lang tid.
Især fordi vi ikke har noget bad deroppe. Så det er et helt år, hvor Scott og Michael ikke har kunne gå i bad. Men der er også nogle andre praktiske problemer, fordi Soyuz rumskibet, som vi flyver derop i og lander i igen, det kan kun være i rummet i 6 måneder ad gangen. Og det har noget at gøre med pumperne i varmesystemet, som skal arbejde uafbrudt, mens Soyuz er i rummet. Og de var så kun udviklet til at fungere i cirka 6 måneder. Normalt er det ikke et problem, fordi normalt så bliver du sendt op med et Soyuz-fartøj, og så er du ombord på rumstationen i 6 måneder, og så lander du så igen tilbage på jorden i det samme Soyuz-fartøj, som du blev sendt afsted med. Og så mens du er deroppe på rumstationen, så fungerer Soyuz som en redningsbåd. Så hvis der skulle ske en ulykke, jamen så kan du altid vende tilbage til jorden i dit eget Soyuz-fartøj. Men på grund af den her 1 år lange mission, så var vi nødt til halvvejs igennem at udskifte Soyuz-fartøjet for Scott og Michael. Og det var der, hvor min korte 10-dages mission kom ind i billedet. Jeg blev sendt op i september med et nyt Soyuz-fartøj, som jeg så efterlod derop. Og det er det Soyuz-fartøj, som de så vil bruge på tirsdag, når de skal lande. 10 dage efter jeg blev sendt op, der landede jeg så tilbage på jorden i det gamle Soyuz-fartøj, som de havde brugt i marts sidste år på at komme derop. Men formålet med rumstationen, det er jo forskning, som jeg sagde. Så derfor så havde jeg også et stramt program af forskning i de 10 dage, jeg skulle være deroppe. Og vi havde valgt at fokusere på sådan 3 forskellige områder. Først og fremmest fysiologi, netop fordi det er så interessant at forstå, hvad der sker med vores kroppe i rummet. Så havde jeg flere forskellige teknologiudviklingsprojekter, og så til sidst nogle danske forsøg med der også, fordi det var den første mission af en dansk astronaut. Men inden jeg overhovedet kom afsted, der fik jeg lidt af en udfordring, fordi 4 eller 5 dage inden opsendelsen, der fik jeg og mine 2 kollegaer at vide, at vi kunne ikke komme derop på kun 6 timer, som det normalt tager. Altså normalt så bliver man skudt afsted i raketten, og så 6 timer senere, så kobler man sig på rumstationen. Men kredsløbsbanen og rumstationen, det var ikke lige der, hvor vi gerne ville have den skulle være, så vi kunne ikke nå derop med det brændstof, som vi havde. Så vi blev nødt til at bruge en lidt ældre metode, som bruger mindre brændstof, men som altså tager 2 dage. Og det var lidt uheldigt, fordi så pludselig blev mine 10 dage ombord på rumstationen skåret ned til 8 dage, og så skulle jeg så forsøge at presse 10 dages arbejde ned på kun 8 dage. Og det betød så også, at jeg sammen med mine 2 andre astronautkollegaer skulle bruge 2 dage ombord på Soyuz-fartøjet. Og det var lidt kedeligt, selvom jeg har svært ved at sige det, fordi det var jo første gang, jeg var i rummet. Men altså, Soyuz er et meget lille fartøj, og der er ikke særlig meget at lave ombord. Altså, vi har hverken musik eller bøger eller videoer. Vi har 2 små vinduer, vi kan kigge ud af, men Soyuz roterer eller drejer om sig selv med cirka 3 grader i sekundet. Så hvis du kigger ud af vinduet i for lang tid ad gangen, så bliver du lidt rundtosset. Så der er ikke så meget at lave, og det minder mest alt om bare at sidde i sin bil og køre uafbrudt i 2 dage. Men det betød så, at vi så endnu mere frem til at komme op ombord på rumstationen. Og da jeg for første gang så rumstationen ud af vinduet, jamen der var det et helt utroligt syn. Og det var ligesom første gang, det virkelig gik op for mig, hvor stor rumstationen er. Jeg kiggede ud af vinduet og fik øje på nogle af de her enorme solpaneler, som lå lige ved siden af os, og det var et helt utroligt syn at se rumstationen deroppe fra. Rumstationen på det her billede flyver ned mod gulvet, så den øverste del heroppe, og på det her billede herover, det er den russiske halvdel, og det er der, hvor vi skal koble Soyuz-fartøjet på. Og så hernede forenden, det er den amerikanske internationale del. Og det her modul herude foran til venstre, det er lige her, det er det europæiske Columbus-laboratorium. Det er Europas bidrag til rumstationen. Og det er der, hvor jeg skulle tilbringe det meste af min tid med at arbejde og udføre al den her forskning. Men inden jeg kunne gå i gang med det, så skulle vi lige igennem nogle traditioner. For traditionen er, at så snart man er kommet ombord på rumstationen og har sagt hej til de andre astronauter, så holder man en kort lille pressekonference, hvor man taler med kontrolcentret i Moskva. Og det skulle vi selvfølgelig også. Så vi åbnede lugen, vi sagde hej til de 6 astronauter, der var ombord på rumstationen og ventede på os. Og så fik jeg så besked på at flyve ind til højre i det næste modul, hvor de havde gjort klar og sat kameraerne op. Så det gjorde jeg. Jeg fløj ind til højre, og så stoppede jeg. Fordi så kunne jeg pludselig ikke genkende, hvor jeg var.
og jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt, jeg er allerede blevet væk ombord på rumstationen. Især ikke, fordi jeg har brugt så mange år og hundredvis af timer på at træne i en model af rumstationen her på jorden. Der var så en af de mere erfarne astronauter, som jeg tror kunne se, at jeg så sådan lidt forvirret ud, og han sagde så til mig hurtigt, at jamen, det er fordi, du står på loftet. Og det havde han fuldstændig ret i. Så snart jeg fik vendt mig om og fik fødderne ned på gulvet igen, så faldt alting på plads, og jeg kunne pludselig genkende, hvor jeg var. Og det var ligesom første gang, jeg oplevede noget af det sjove eller skæg, der kan ske, når man ser tingene fra et lidt andet vinkel eller perspektiv, end man er vant til. Og det var faktisk noget, som jeg oplevede flere gange under missionen. Det viste sig, at noget af det sjoveste, synes jeg, det var, i stedet for at komme flyvende langs gulvet, og så flyve til højre ind i det næste modul, så ville jeg komme flyvende langs højre væg, så det næste modul ligesom var ved mine fødder. Og når jeg så stod på kanten af lugen og kiggede ned i det her modul, så ville min hjerne med det samme få det til at se ud, som om det var sådan et dybt sort hul. Og selvom jeg var vægtløs, og jeg vidste, at jeg, hvis jeg trådte ud i det her hul, bare ville blive hængende eller svævende der, så havde jeg alligevel en fornemmelse for, at jeg burde falde ned i det her dybe sorte hul. Og igen er det noget, der sker, fordi hjernen ikke er vant til at være i rummet i vægtløs tilstand, og den bliver sådan lidt forvirret, når sanserne ikke rigtig passer ind i den model, som den kender af verden. Men altså sådan en rigtig sjov oplevelse, som hjernen faktisk aldrig vender sig til. Fordi de andre astronauter, som har været deroppe i 6 måneder, de siger, at det er noget, de stadigvæk oplever også. Men altså efter den her pressekonference, så kunne jeg flyve hele vejen ned gennem rumstationen, og så ud i det europæiske Columbus-laboratorium, og så ellers gå i gang med mit arbejde. Og her har jeg en kort lille video, som jeg har optaget inden fra Columbus-laboratoriet, som jeg lige vil vise jer. Hej alle sammen, og velkommen til det europæiske laboratorium Columbus ombord på den internationale rumstation ISS. Columbus er mit hjem og min arbejdsplads gennem de næste 10 dage, som jeg skal tilbringe her ombord på rumstationen. Som I kan se, så ser det lidt rodet ud nu, og det er det også lidt, fordi jeg har alle mine personlige ting, som jeg har taget med mig, de er her i Columbus sammen med mig, og det er alt fra, min danske bonusmad, lavet af den danske kok Torsten Schmidt, til mit tøj selvfølgelig, og så vigtigst af alt, det videnskabelige grej, som jeg skal arbejde med under de næste mange dage. Og vi kan lave rigtig mange spændende forsøg her i Columbus-laboratoriet, og det spænder alt fra forsøg med væskefysik til biologiske forsøg herover, og så selvfølgelig vigtigst af alt vores fysiologiske forsøg, hvor jeg blandt andet skal arbejde med Morris senere på missionen, og det skal jeg så bygge hele vejen herud. En sådan stor stol med en elektrisk motor, hvor jeg selv skal være forsøgskanin. Det, der også er lidt specielt ved den her mission, det er, at vi er 9 mennesker ombord på rumstationen. Normalt har hver astronaut deres egen sovekabine, men da der kun er 6 sovekabiner, så er jeg altså blevet nødt til at finde et sted, hvor jeg kan sove. Og jeg har så valgt Columbus. Det er let, for det her arbejder jeg alligevel. Og når jeg så har færdig med min arbejdsdag, ja, så kan jeg slukke lyset, og så kan jeg så ellers bare lave en koldbøtte, og så kan jeg lægge mig til at sove her. Jeg har en sovepose, som jeg har spændt fast her på loftet, som jeg kan åbne op her. Og så ellers kan jeg bare kravle ned i den. Og så ellers lægge mig til at sove her om natten. Og det er jo meget let. Så næste morgen, når jeg vågner, jamen så kommer jeg tilbage her, og så er jeg klar til at arbejde videre. Så det var lidt om mit arbejdssted og mit hjem her ombord på rumstationen. Hej. Hvad var så noget af det, jeg skulle lave
i Columbus Laboratoriet? Jamen, jeg havde blandt andet mulighed for at styre 2 forskellige robotbiler på jorden fra rumstationen. For det vi gerne vil udvikle, det er noget af den teknologi, som skal gøre det lettere for astronauter og robotter at samarbejde bedre i fremtiden. Og der er især noget, som vi godt kunne tænke os at udvikle, og det er det, vi kalder force feedback. Altså den teknologi, som skal gøre det muligt for astronauter at mærke eller styre de kræfter, en robot bruger, når den skal udføre en opgave. Normalt i dag, når man styrer en robot, så er det lidt ligesom at spille et videospil. Du har en handcontroller eller et joystick, og så styrer du robotten. Men det kan betyde, at noget så simpelt som for eksempel at samle en flaske med vand op, det kan være meget svært for en robot, fordi robotten har ikke nogen forståelse for eller fornemmelse for, hvor mange kræfter den skal lægge i fingrene, når den skal samle sådan en flaske herop. Og der er stor chance for, at den bare knuser flasken. Men hvis du giver astronauten en mulighed for at mærke eller styre de kræfter, jamen, så kan du udføre opgaver, der kræver langt større præcision. Så det jeg skulle, ud over at styre den her robot, så skulle jeg så også bruge robotarmen til at udføre sådan meget simple opgaver, som for eksempel at sætte en pind ind i et hul. Og det skulle jeg så gøre ved hjælp af en joystick, som I ser her. Men gennem den joystick, der kunne jeg så mærke kræfterne, for eksempel friktionskraften. Og nu tænker I måske, det ser ikke særlig imponerende ud, og det er det måske heller ikke. Men det vi arbejder hen imod, det er sådan en robotarm, som vi kalder en exoskeleton arm. Det er altså en robotarm, som du selv tager på. Og når du så bevæger din arm, jamen så bliver bevægelserne sendt videre til robotten, som så følger dine bevægelser. Og så samtidig så sender robotten kræfterne tilbage. Så igennem den her exoskeleton arm, så kan du så mærke og styre kræfterne. Og det er jo rigtig spændende teknologi. Ikke kun når det kommer til rumfart, men altså også her på jorden. For man kunne for eksempel forestille sig i fremtiden, at læger på hospitaler her i Danmark ved hjælp af teknologi som det her udfører operationer på patienter i andre lande. Det, der også er spændende, det er, at det er et dansk firma, der hedder Danish Aerospace Company, der ligger i Odense, der er i gang med at udvikle og bygge den her robotarm, som skal sendes op til rumstationen inden for de næste par år. Og det synes jeg er spændende, at vi i Danmark har virksomheder, som arbejder med teknologi som det her. Noget andet, der sker, når man er vægtløs i rummet, det er, at man vokser. Og der er nogle astronauter, der vokser helt op til 6 eller 7 cm i højden. Og det gør de, fordi på mange måder så minder ryggraden om en fjeder. Her på jorden, så sætter tyngdekraften et pres på vores ryggrad, som ligesom holder os sammen. Men så snart du er vægtløs, jamen, så bliver det pres fjernet. Og så ligesom en fjeder, jamen, så udvider ryggraden sig. Men hvis du vokser 6 eller 7 cm i højden, jamen, så kan du få en masse forskellige problemer. Altså, du kan få rygsmerter, du kan få øget din risiko for at få diskusprolaps senere i livet. Og så er der selvfølgelig også nogle mere praktiske problemer, fordi hvis du pludselig er 6 eller 7 cm højere, så kan du ikke længere passe i din egen rumdragt, som selvfølgelig er skræddersyet til dig. Og du kan heller ikke sidde i dit eget sæde ombord på Soyuz, fordi det sæde det er støbt til os. Og det passer selvfølgelig ikke længere, hvis du pludselig er vokset så meget. Så jeg skulle teste sådan en dragt, som vi kalder skinsuit, der mest af alt minder om en dykkerdragt. Men den har sådan specielle fibre vævet ind i stoffet, som sætter et pres på ryggraden og forsøger at efterligne tyngdekraften. Så vi forhåbentlig i fremtiden kan undgå nogle af de her problemer med ryggraden. Det I også kan se på billedet, det er, at jeg er i gang med at motionere. Det hernede, det er vores motionscykel. Det er en dansk cykel, bygget af Danish Aerospace Company igen i Odense. Og det er en af 3 måder, hvorpå vi kan motionere i rummet. Altså udover den her cykel, så har vi også et løbebånd, og så har vi en styrketræningsmaskine. For de astronauter, som er deroppe i mere end et par uger ad gangen, der er det et krav, at de motionerer 2 timer hver dag. Og det er fordi motion det er den eneste måde, som vi kender til, hvorpå vi kan mindske det her tab af muskelmasse og knoglemasse, som astronauterne ellers oplever. Så motion er utrolig vigtig for astronauterne i rummet. Et af de danske forsøg, som jeg havde mulighed for at arbejde med deroppe, det var sådan en membran, som man kan bruge til at rense spildevand med. En af de allerstørste udfordringer ved rumfart, det er, hvor dyrt det er at sende noget ud i rummet. Altså de her store raketter fyldt med brændstof, der skal sende ting ud i rummet.
de er rigtig, rigtig dyre. Så for at gøre tingene lidt billigere, så prøver vi at genbruge så meget som muligt. Og det betyder, at alt vores spildevand ombord på rumstationen, det bliver renset og lavet til drikkevand igen. Og det gælder også vores urin. Så vi plejer at sige, at den kaffe, vi drak i går, det er den samme kaffe, som vi drikker i morgen. Men at rense sådan noget spildevand og gøre det til drikkevand igen, det kræver en masse energi og en masse kemikalier. Men det her danske firma, der hedder Aquaporin, de har lavet sådan en membran, som består af proteiner. Altså proteiner, ligesom vi har i vores kroppe. Og de her proteiner, de tillader kun vandmolekyler at passere igennem membranen. Så det er en måde, hvorpå du kan rense spildevand uden energi eller kemikalier, fordi det er bare gennem membrans egen kemiske eller fysiske eller biologiske egenskaber, at den renser spildevandet. Og det er jo rigtig spændende teknologi. Igen, ikke kun når det kommer til rumfart, men også her på jorden, for vi har også behov for at rense spildevand, uden at skulle bruge for meget energi. Et andet dansk eksperiment, som jeg havde arbejdet med, det gik ud på at fotografere og filme lynfænomener, som vi kalder kæmpe lyn, eller blå eller røde lyn. På engelsk hedder de blue jets og red sprites. Danmarks største ruminstrument nogensinde, det bliver sendt op til rumstationen om et par år. Det hedder ASIM. Det står for Atmosphere Space Interactions Monitor. Det er forskere på DTU, der står bag det, og det er et dansk firma, der hedder Therma, som skal bygge det her store instrument på 300 eller 350 kilo, der består af flere forskellige kameraer og røntgendetektorer, som skal sættes op på ydersiden af rumstationen, og så skal det pege nedad mod jorden, og så skal det forsøge at studere de her lynfænomener. De her lynfænomener, det er sådan, de er lidt specielle. Vi opdagede dem kun ved en tilfældighed for måske 15-20 år siden, og det er måske naturligt nok, fordi normalt, når der er tordenvejr, så står vi et eller andet sted på jorden, og så er der tordenskyer over os, og så er det meget svært at se, hvad der sker over de her tordenskyer. Men der sker altså spændende ting. Vi ved bare ikke særlig meget om de her blå eller røde lyn. Vi ved ikke, hvor ofte de bliver dannet. Vi ved jo ikke, under hvilke forhold de bliver dannet. Og vi ved heller ikke, hvilken effekt de har på vores atmosfære. Men vi regner med, at de må have en vis effekt, fordi der er tale om enorme energiudladninger. For nogle gange så skyder de her lyn helt op i en højde på 80 eller 90 kilometer. Jeg skulle så forsøge at lave et lille forstudie til ASIM-instrumentet ved bare at filme eller fotografere de her lyn med et simpelt håndholdt kamera. Og jeg må nok indrømme, at jeg var lidt skeptisk om det overhovedet kunne lade sig gøre, for jeg har aldrig set sådan et blåt eller et rødt lyn før. Men en aften, der sad jeg ude, efter aftensmaden, der sad jeg ude i cupola, vores store vindue, og kiggede ned mod jorden. Og så på et tidspunkt, der fløj vi over Indien, hvor det var nat, og så startede der sådan et enormt uvejr. Jeg havde heldigvis mit kamera med mig, og jeg begyndte så at filme så meget, som jeg nu kunne. Men altså, der var lyn i næsten alle de her 7 vinduer, og jeg vidste ikke engang, hvor jeg rigtig skulle pege kameraet hen, fordi uvejret var så voldsomt. Men altså, så snart vi var fløjet forbi det, så skyndte jeg mig tilbage til min computer for at kigge filerne igennem. Og nogle af de billeder, som jeg så, jamen, det var blandt andet det her. Her kan I se nede i nederste venstre hjørne, det er en af rumstationens solpaneler, og så bagved det en enorm tordensky, der er oplyst af sådan helt almindelig lyn, som vi kender det fra jorden. Jo mere jeg kiggede igennem, jo mere begejstret blev jeg, fordi jeg så blandt andet også det her billede. Og her ser I nogle af de her røde lyn, som skyder opad ud mod rummet, samtidig med sådan mere almindelig hvidt lyn i midten af billedet. Lidt senere, der så jeg også det her billede. Og her ser I et af de her blå lyn, igen, der skyder opad ud mod rummet. Ikke alene med det, men jeg har faktisk været så heldig at filme det pulsere eller skyde 3 gange i træk inden for 1 sekund eller 2. Og her har jeg en kort lille video, men nu skal I holde rigtig godt øje, for det går altså meget, meget hurtigt. I skal holde øje på den her skærm med den her tordensky lige her, og herover med den her lige her, og det kommer nu. Så I det? Jeg skal lige prøve, hvis der er nogen, der ikke så det. Så den her sky her om et par sekunder, og den her sky herover, der kommer det om. Det kommer nu. Efterfølgende har jeg talt med forskerne på DTU, og de har sagt til mig, at
Det er første gang, de nogensinde har set det her. Så det er jo rigtig spændende, at vi stadigvæk får ny viden om jorden, og det tegner jo rigtig godt for ASIM-instrumentet, der skal op om et par år. Altså forhåbentlig vil ASIM give os en masse ny viden om de her fænomener, og selvfølgelig også sende en masse flotte billeder og videooptagelser tilbage af de her lyn. Men det var nu ikke kun lyn, at jeg var heldig at fotografere. Jeg var også rigtig heldig at se Danmark fra rummet. For Danmark ligger så nordligt, at det kun lige er, når rumstationen kommer op og vender over Danmark, at man kan se Danmark fra rummet, og man kan se rumstationen fra Danmark. Og så må vi så også indrømme, at det er sjældent, at det er skyfrit og klart i Danmark, som på det her billede. Men ja, jeg var heldig 2 dage i træk, der fløj vi direkte over Danmark på en klar og skyfri dag. Og der er noget meget specielt, ikke kun ved at se Danmark, men altså ved at se jorden fra rummet. Noget af det, man hurtigt lægger mærke til, det er, at når man flyver over dagsiden af jorden, så ser du ikke tegn på mennesker. Altså du kan ikke se byer på det her billede. Du kan ikke se veje eller bygninger. Du kan heller ikke se landegrænser. Så når du flyver over dagsiden af jorden, så får man næsten en fornemmelse af, at jorden er ubeboet. Det er kun, når du kommer over på nattesiden, at du kan se lysene fra alle byerne, lyse natten op, at du så bliver klar over, at der faktisk er masser af mennesker. Men når du flyver over dagsiden, så kunne det lige så godt være en fuldstændig ubeboet planet. Men lægger også meget hurtigt mærke til kontrasten i farverne, især de blå farver fra vandet, og så den kulsorte farve af universet eller rummet, der omgiver os. Og hvis I kigger op i øverste venstre hjørne, på grænsen mellem jorden og rummet, så ser I en meget, meget tynd blå linje. Den blå linje, det er atmosfæren. Altså det er alt, hvad der beskytter jorden og alt livet på jorden fra rummet. Og man kan jo ikke undgå at få en fornemmelse af, at den blå linje, altså den atmosfære, den er meget, meget, meget tynd i forhold til resten. Og på den måde, så måske er den lidt skrøbelig, og måske skulle vi passe lidt på den, fordi hvis den blå linje forsvinder, jamen, så betyder det, at der ikke er nogen atmosfære, og uden en atmosfære, der er altså ikke liv på jorden. Jeg nåede heldigvis at fuldføre næsten alt det forskning, jeg skulle lave deroppe. Det eneste, jeg ikke nåede, mens jeg var deroppe, det var at sende 2 danske småsatellitter i kredsløb fra rumstationen. Jeg havde haft sådan 2 små danske satellitter med op, som vi kalder CubeSats. Og en CubeSat, det er sådan en minisatellit, der måler 10 x 10 x 10 cm og vejer cirka 1 kilo. Men selvom de er små, så er det altså rigtige satellitter, der skal ud i rummet og udføre nogle opgaver. Den ene af de her 2 satellitter, den var bygget af studerende på Aalborg Universitet, oppe i Aalborg. Og den anden var bygget af et firma, der hedder GomSpace, der også ligger i Aalborg. Jeg havde set frem til at få lov til at sende dem ud i rummet, men altså det var der så nogle af mine kollegaer, der gjorde cirka 3 uger efter jeg var landet tilbage på jorden. For jeg synes, det var rigtig spændende at have de her satellitter med derop, især den fra de studerende. Altså det, at studerende på Universitetet i Danmark har mulighed for at tage den undervisning, de får i klasseværelset, og så bruge den til at bygge noget praktisk, til at bygge noget rigtig satellitteknologi, som skal ud i rummet og udføre en rigtig opgave. Det synes jeg er en fantastisk mulighed for de studerende. Det, de har gjort, det var, at de har udviklet sådan en antenne, som kan modtage signaler fra skibe. Og så når den her satellit flyver rundt om jorden, jamen, så kan de så overvåge skibstrafikken. Og de data, de får for eksempel om skibstrafikken omkring Danmark og Grønland, det er så data, de kan sende videre til Søfartsstyrelsen. GomSpace, de har gjort noget lignende. De har udviklet en antenne, som kan modtage signaler fra flyvemaskiner, altså de helt almindelige signaler, som flyvemaskiner normalt sender ud til kontrolcentrene, og som kontrolcentrene bruger til at overvåge flytrafikken. Men når en flyvemaskine flyver over Atlanterhavet eller over Stillehavet for eksempel, så er der ikke nogen kontrolcenter, der kan modtage de her signaler. Og det betyder blandt andet, at en flyvemaskine som for eksempel Malaysia Airlines kunne forsvinde sporløst for nogle år siden, enten over Stillehavet eller over det Indiske hav. Vi er ikke helt sikre. Men GomSpace, de har altså en antenne, som kan modtage de her signaler fra rummet. Så hvis man forestiller sig, at man havde et netværk af de her satellitter i fremtiden, jamen så kunne man overvåge flytrafikken selv over Atlanterhavet og Stillehavet.
Så 2 rigtig spændende små satellitter udviklet her i Danmark. Og jeg synes især den fra de studerende er virkelig sej. Så til allersidst, så havde jeg taget noget dansk rummad med ombord på rumstationen for at give missionen et ekstra dansk præg. Men jeg tænkte, det ville være en god mulighed for især at give Scott og Michael, som er deroppe i et helt år, en mulighed for at smage noget nyt mad og prøve noget lidt anderledes end den mad, som de ellers er vant til at spise dag ind og dag ud. Og det var en kæmpe succes. Vi havde så et måltid sammen. Og nu skal jeg måske sige, at i rummet, der må man godt lege med sin mad. Og vi havde det altså rigtig, rigtig sjovt sammen. Desværre, efter allerede 10 dage, var det tid til at vende tilbage igen. Men inden vi kunne lande på jorden, der ventede der os en vild rutsjebanetur. Det første, der sker, efter man har koblet sig fra rumstationen, det er, at man sænker farten lige en anelse, lige nok til, at man rammer ind i toppen af jordens atmosfære. Og når man så rammer toppen af atmosfæren, så sker det med en hastighed tæt på de 28.000 km i timen. Og med den hastighed, så bliver der skabt en enorm masse varme. Altså den her varme, den er så intens, at den skaber et plasma omkring kapslen. Så det første, jeg lagde mærke til, da jeg kiggede ud af vinduet, det var, at luften omkring os var blevet helt lyserød. Og man kan altså virkelig mærke varmen igennem skroget af kapslen. Og varmeskjoldet, som beskytter os fra den her varme, små stykker af det falder af og flyver forbi vinduerne, mens det brænder. Så det ligner nærmest sådan et fyrværkerishow, man kan se ud af vinduet. Men bare efter et par minutter, der kan du ikke længere se ud af vinduerne, fordi varmen er så intens, at den simpelthen har svedt overfladen af vinduet af. Overfladen er blevet helt brun, og man kan ikke se ud af vinduerne længere. Og så sidder vi ellers i vores sæder og bliver presset hårdere ned i sæderne. Og på et tidspunkt, så kommer vi helt op på 4,5 G, altså det vil sige, at vi bliver presset ned i vores sæder med 4,5 gange vores egen kropsvægt. Og det er et pænt stort pres, og man kan høre det på vores stemmer. Altså vores stemmer ændrer sig, når vi taler med hinanden og taler over radioen. Og så ellers så sidder vi og venter, til vi når ned i cirka 10 km højde. For i 10 km højde, der bliver faldskærmen udløst. Vi har ikke nogen højdemåler, så vi ved ikke helt, hvornår vi rammer de 10 km. Så vi sidder sådan og venter lidt spændt og håber på, at faldskærmen bliver udløst. Men når det så sker, så er der altså ingen tvivl, fordi på det tidspunkt, der flyver vi stadigvæk med flere 100 km i timen. Og når man så udløser en faldskærm med den hastighed, så er det meget voldsomt, og kapslen bliver svunget frem og tilbage og fra side til side. Altså det er en vild rutsjebanetur. Og det varer i flere minutter, inden kapslen ligesom får stabiliseret sig selv, og man stille og roligt falder ned mod jorden under den her faldskærm. Igen, vi har ikke nogen højdemåler, så vi ved ikke helt, hvornår vi rammer jorden. Så vi sidder stille og forsøger ikke at tale med hinanden, for vi vil helst undgå, at vi rammer jorden med munden åben og tungen mellem tænderne. Fordi når vi rammer, så er det med et ordentligt brag. Jeg husker klart, at for mig føltes det, som om vi ramte jorden 2 gange. Jeg tror, første gang, det var, da de her landingsraketter blev tændt. Vi kalder dem soft landing engines. Jeg ved ikke, hvorfor de hedder soft, men altså... De bliver tændt i en højde på cirka 1 eller måske 1,5 meter over jorden. Og den opbremsning for de raketter, den er så voldsom, at for mig føles det, som om vi havde ramt jorden på det tidspunkt. Og I kan se en af ildkuglerne fra en af de her raketter her. Men så efter det, jamen, så faldt vi den sidste meter eller 2, så ramte vi jorden, så tippede kapslen over, og så rullede kapslen lidt. Så det er sådan en meget voldsom proces.
Og der er mange astronauter, der sammenligner det med at være i et bilsammenstød. Og det tror jeg egentlig er en meget god måde at beskrive det på. Men altså heldigvis, udover at man måske får et lille chok og mister pusen lidt, så gør det ikke ondt, fordi vi sidder i vores formstøbte sæder så godt spændt fast, at det gør ikke ondt på os heldigvis. Og så allerede inden for 5-10 minutter, så ankommer redningspersonalet og kan åbne lugen, og så kan vi så ellers kravle ud af kapslen. Men der ventede mig så en sidste overraskelse. Jeg havde ikke regnet med, at efter bare 10 dage i rummet, at jeg ville kunne mærke nogen forskel ved at være tilbage på jorden igen. Men altså selv efter 10 dage, så har man vendt sig til at være vægtløs, og så snart man kommer tilbage til jorden. Altså det er utroligt, hvor tung min krop føltes. Især mine arme og mine ben. Altså jeg skulle virkelig anstrenge mig for at bevæge mig. Og når jeg skulle gå, så skulle jeg virkelig koncentrere mig om at løfte det ene ben og sætte det ned foran det andet. Altså det var som at være i et fitnesscenter og gå rundt med, eller slæbe rundt på sådan nogle tunge vægte i hænderne. Og min balancesans skulle også lige vende sig til at være tilbage på jorden igen. I de første par dage, der havde jeg sådan en fornemmelse af, at jeg svingede fra side til side, da jeg gik. Som om jeg lige var stået af en båd efter høj bølgegang. Det varede et par dage. Den 3. dag, da jeg vågnede op hjemme i min seng, der var alting tilbage til det normale, og jeg kunne ikke længere mærke på min krop, at jeg havde været i rummet. Det bliver nok lidt anderledes for Michael og Scott og Michael på tirsdag, når de lander efter et helt år deroppe. De vil nok skulle bruge lidt længere tid på at vende sig til at være tilbage igen. Men altså en utrolig spændende 10 dage i rummet ombord på rumstationen med masser af interessant forskning og selvfølgelig en masse sjove oplevelser. Jeg håber på at komme afsted igen. Hvis jeg fik mulighed for at tage afsted i morgen, så gjorde jeg det gerne, fordi det er en kæmpe oplevelse at få lov til at leve og bo og arbejde ombord på rumstationen. Men desværre kommer der nok til at gå i hvert fald 4-5, måske 6 år, inden jeg får mulighed for at komme i rummet igen, hvis jeg overhovedet gør det. Så. Men jeg krydser fingre, og det var i hvert fald en oplevelse, der var værd at prøve igen. Tak, det var, hvad jeg gerne ville fortælle jer om. Stort tak til Andreas for et meget, meget spændende foredrag om dine begivenheder og dine oplevelser ude i rummet fra raketten og så til du står her i dag. Stort tak. Er der nogen, der lige har nogle spørgsmål lige på falderebet, inden vi lige holder en pause? Ellers så foreslår jeg, at vi lige holder en pause, og så starter vi igen det bliver 11.40, hvor så Andreas han står herinde klar til nogle tekniske spørgsmål, eller spørgsmål i det hele taget, hvis I er interesse. De, der har spørgsmål, I må meget gerne lige stille jer op herover i siden, og så orientere mig om, at I har nogle spørgsmål. Ellers så vil de komme herop og stille spørgsmålene herop sammen med Andreas og drøfte det spørgsmål, I har stillet. Så vi holder lige en ganske kort pause. Rent praktisk, så kan jeg sige, at der er toiletter nede ved kantineområdet. Der er toiletter nede, hvis I er interesse. Så skal vi ikke lige give Andreas en kæmpe hånd igen og sige tak for hans op. Tak. Tak.
Ja, vi går nu videre med en spørgsmålsrunde, så de, der har lyst til at stille nogle spørgsmål til Andreas, bedes venligst lige samle sig herover, og så vil de modtage mikrofonen som det første. Vi har den første spørgsmålsstiller. Værsgo. Det var angående selve opsendelsen. Der sidder sådan 4 plader på toppen af raketten. Det er ikke sådan nogle trin, der kan slås ud. Er det bremseplader på en eller anden måde til at bremse op med? Jeg skal se, om vi går tilbage til billedet. Det er sådan nogle gitter, ikke? Du tænker på? Jo, det der Ja. brunlige der. Hvis vi kigger her på billedet, selve Soyuz-fartøjet, som vi sidder i, det ligger inde under den her hvide skal. Det her på toppen, det er sådan en raket, en launch escape system. Hvis hele raketten skulle springe i stykker, ja, så hiver den her raket også væk indenpå. Og de her, det er sådan nogle stabiliseringsplader. Så når vi flyver op, så er de med til at holde balancen eller styre. Så det er sådan nogle styringsplader, kan man sige. I en nødsituation? Ja, i en nødsituation. Klappes ud og bliver vinkelret på? Ja. Okay, det var det. Ja. Tak for det. Ja, tak for det. Og vi har næste spørgsmålsstiller klar. Værsgo. Hello, my question is in English. I hope that's not a problem. And I would like to ask you if, after your time in space, when you came back to Earth, if you had a hard time readjusting to 1G, if you experienced like dropping objects around you. I would like to know that. No, I've heard astronauts talk about that, but I think you probably have to spend longer in space than just 10 days to get to the point where you're used to just putting things out in the air in front of you. The only thing, as I said, the only thing I had to adjust to was the feeling of my own weight and then my sense of balance. But apart from that, no, there weren't anything I had to get used to. Thank you. Tak for det. Jeg kan måske lige opsummere, at der blev spurgt til, om man får en tilbøjelighed til at bare stille en flaske fra sig ud i luften, når man kommer ned på jorden. Det var vel sådan kort fortalt det spørgsmål, det gik på. Og og det var der ikke sådan egentlig tilbøjelighed til, men der er måske nogle andre, der er udfordret der. Så vi har næste spørgsmålsholder. Værsgo. Nu har du fortalt, hvor lang tid den her rumstation har været ude i rummet. Jeg tænker sådan på slitage af partikler og mikropartikler og rumskrot, der rammer den her station. Hvor meget fylder det af arbejde deroppe og holde den ved lige? Altså normalt så er vi 6 personer ombord på rumstationen ad gangen. Og i gennemsnit, der bruger vi 1,5 til 2 personer hver dag til at udføre vedligeholdelsesopgaver eller reparationer. Fordi der er jo moduler af rumstationen, der er ved at blive gamle. Altså, som jeg sagde, det første blev sat op i 1998. Så der er en del vedligeholdelsesopgaver, der skal udføres deroppe. Ja. Og det vil sikkert vokse med tiden, så vi regner med, at rumstationen fortsætter i hvert fald til 2024, muligvis 2028, på hvilket tidspunkt nogle af de her moduler vil være 30 år gamle. Og så mener vi, at det er ikke længere effektivt at holde den flyvende. Og så vil den sikkert blive pensioneret. Okay. Tak. Ja, og jeg vil ikke... vil lige stille spørgsmål derovre, eller... Nej? Er der et spørgsmål mere? Ja. Hey, vi snakkede om tidligere, at den stille og roligt falder ned. Gør man noget for simpelthen at opretholde den svævende, eller justere sin kurs ind imellem på den? Hvad tænker du på? Ja, rumstationen stille og roligt kommer tættere og tættere på jorden. Gør man noget aktivt for at så rette den spane en gang imellem? Ja, så altså selvom, for dem som måske ikke helt ved det, rumstationen, selvom den er i 400 km højde, så er der stadigvæk en lille bit smule
atmosfære. Altså der er nogle få luftmolekyler selv i 400 km højde. Og dem rammer rumstationen ind i, og det skaber en vis luftmodstand, som er med til over flere uger og måneder få rumstationen til langsomt at falde tilbage til jorden igen. Så nogle gange mellem 2 og 4 gange hvert år, så har vi nogle raketter, som vi bruger til at løfte rumstationen op igen tilbage til 400 km højde. Så vi lader den typisk falde ned til måske 350 km, og så løfter vi den så tilbage op igen i 400 km højde. Ja. At det her angående rumskrot, hvis jeg forstod det ret, så er en af årsagen til, at det tog længere tid for dig om at komme op, at det var på grund af rumskrot, at der kom i vejen. Ja, altså, det var sådan en lidt skæg historie, for da jeg kom tilbage efter missionen, så læste jeg godt nogle artikler om det her rumskrot, og så talte jeg så med nogen hos ESA og NASA om det, og historien var ikke helt rigtig rapporteret. Altså, det er rigtigt, at der var noget rumskrot, som havde en lille sandsynlighed for, at det ville ramme os, men det var nu ikke derfor, at vi brugte 2 dage. Der var en lille diskussion om, hvorvidt vi skulle prøve at bruge en anden bane for at komme derop, for at undgå det her rumskrot, men risikoen var så lille, at NASA sagde, at vi ignorerer bare rumskrottet. Det jeg egentlig vil spørge om i forbindelse med det rumskrot, er det ikke muligt, at de enten kan samle sammen? Altså samle rumskrottet sammen og sende det tilbage til jorden? Ja. Jo, altså, man må sige, det er jo også et projekt her på Aalborg Universitet i Esbjerg, at man er i gang med at prøve at udvikle nogle systemer, som man i fremtiden kan bruge på satellitter til at få det til at vende hurtigere tilbage til jorden. Problemet med det rumskrot, som er deroppe nu, det er, at hvem skal betale for at fjerne det? Så derfor så i øjeblikket bliver der ikke gjort noget, men altså det er et problem, som vi er bevidste om, og derfor i alle nutidige og fremtidige missioner, der skal være en plan for, hvordan man slipper af med de her satellitter, så det ikke bare bliver til rumskrot. Men det, som allerede er deroppe, det er, ja, der er ingen, der gider at rigtig at bruge penge på det, i hvert fald i øjeblikket, på at fjerne det. Fordi det vil også gøre det svært for jer om at komme derop til efterhånden, hvis det bliver fyldt op med. Altså man kan sige, at det rumskrot, som er i 400-600 km højde, det fjerner sig selv. Fordi som jeg sagde, så er der en lille bitte luftmodstand deroppe. Og det betyder, at inden for 1 år, inden for 5 år, afhængig af hvor høj man er, så vil det falde tilbage til jorden og brænde op i jordens atmosfære. Der er så en chance for, at det rammer ind i rumstationen på vej ned, men altså, det vil fjerne sig selv. Der, hvor det bliver et stort problem, det er, når du kommer op over for eksempel 1000 km. Fordi så deroppe er der virkelig ingen luftmodstand, og så bliver det her rumskrot deroppe for evigt og altid. Ja. Okay, tak. Tak for det. Så lige inden næste kommer på, så har jeg lige et spørgsmål fra publikum af. Josefine Christensen spørger, når I nu flyver rundt deroppe i rumstationen, kunne man så ikke bare sætte magneter i skoene for at holde sig på plads, om man så må sige? Ja, jo, i teorien kunne man vel godt, hvis man lavede bunden af hele rumstationen magnetisk, og så man gik rundt med magnetiske sko. Det kunne man jo godt sådan set, ikke? Eller man kunne også bare have velcro på gulvet, og så velcro på bunden af skoen, og så... Godt. Yes. Næste spørgsmål. My question is, how would you describe the launch and the trip to the ISS? How would I... well, the launch itself, I was very surprised at how peaceful it was. Even, I had expected a much rougher ride, at least initially. But the Soyuz, at least the first minute or two of the launch, is very smooth. It's very quiet. The acceleration is very, very slow. It's not until after a few minutes when the rocket has used, a substantial amount of its fuel, and you're up in maybe 40-50 kilometers, that the acceleration really kicks in, and you feel the acceleration. But to begin with,
it's a very slow acceleration. There's very few vibrations. It's actually quite smooth and peaceful. And you can see that if you look at the videos at the start of the launch, it's held in by these arms that slowly open, and then the rocket just kind of quietly starts going. Yeah, it's not at all a violent process to begin with. Okay, thank you. Tak for det. Jeg tror, jeg runder af med det sidste spørgsmål her i temaet. Og der er en, der hedder Erik Andersen, der spørger, kan du fortælle lidt om, hvordan man egentlig holder styr på alle de rumsystemer, der nu kredser omkring jorden? Hvem styrer egentlig, hvem der må sætte en satellit op, for eksempel, og hvordan bliver de egentlig styret indbyrdes i forhold til hinanden? Altså, i bund og grund, så må alle jo sende en satellit i rummet. Der er ikke nogen rigtige regler for det. Udover hvis man har skrevet under på en af de her FN-traktater, som blev vedtaget for flere år siden. Og det er blandt andet derfor, at vi faktisk i går, tror jeg det var, introducerede en rumlov i Danmark. Altså vi har aldrig haft en rummyndighed eller en rumlov i Danmark. Og det betød, at vi ikke levede op til vores internationale forpligtelser, fordi vi havde skrevet under på de her FN-traktater. Og det var simpelthen nødvendigt for os at få en rumlov, fordi vi skal registrere danske satellitter, som vi sender i kredsløb. For eksempel den her satellit for Aalborg Universitet og den her for GomSpace. Det er et krav, at vi i Danmark registrerer. Men udover at man registrerer dem, så kan alle enhver, hvis man har en raket og er villig til at betale for det, sende en satellit i rummet. Og så er det så op til, så er det op til en selv at holde styr på den. Så hos ESA, der har vi et kontrolcenter, der ligger i Darmstadt i Tyskland, og det er derfra, hvor vi overvåger og styrer alle vores satellitter. Hvis du er en privat virksomhed, som for eksempel SAS Astra, som har nogle af de her store kommunikationssatellitter, ikke, så har de deres eget private kontrolcenter, som ligger, jeg tror det er i Luxembourg, ikke? Og NASA, de har deres kontrolcenter, hvor de styrer deres satellitter fra. Og så har det amerikanske militær så deres store radarer, som de bruger til at overvåge rummet. Og hvis du så er venlig med dem eller betaler dem, ikke, så får du så at vide, at der er risiko for, at din satellit rammer ind i en anden satellit, ikke? Og så kan du så vælge at flytte den eller reagere på hvilken måde, som du nu vil. Ja. Lige på falderebet, så er vi jo rigtig glade for her på Aalborg Universitet i Esbjerg, at du har mulighed for at komme her i dag, og det er jo specielt for os at sætte fokus på hele det teknisk-naturvidenskabelige område og appellere til de unge mennesker om at komme ind og studere på studierne. Hvor ser du selv den internationale rumstation om nogle år? Altså, hvor er den henne rent udviklingsmæssigt? Jamen, altså rumstationen er nu mere eller mindre færdigbygget. Så det vil sige, at den fase, vi er i øjeblikket, det er forskningsfasen. Og der har vi altså utrolig god mulighed for at lave alle mulige spændende forskning deroppe i de næste 10 år, så længe rumstationen nu fortsætter. Men altså selvom rumstationen fortsætter til muligvis til 2028, så er det allerede nu tid til, at vi ligesom begynder at overveje, hvad der skal komme efter rumstationen. Og det er også en diskussion, som vi er begyndt at tage sammen med NASA og de andre partnere bag rumstationen. Fordi det tager meget lang tid. Altså det kan jo sagtens tage 10 år at udvikle de raketter og den teknologi, som vi skal bruge for at komme videre ud i rummet. Altså det vi overvejer i øjeblikket, det er, efter rumstationen skal vi muligvis bygge en rumstation i kredsløb om månen. Skal vi bygge en base på månen, hvor vi kan sende forskere til i et halvt år eller et helt år ad gangen, ligesom vi gør nede på Antarktis, altså nede på Sydpolen? Eller skal vi for eksempel sende astronauter direkte til Mars? Altså det er noget af det, som vi diskuterer i øjeblikket. Der er ikke nogen beslutning. Ikke alle har deres egen mening. Men det er noget, som vi vil skulle til at tage stilling til inden for de næste 3-4 år, 5 år forhåbentlig, så vi kan komme i gang med at udvikle det, der skal komme efter rumstationen. Yes, jeg tror, vi runder lige så stille af og siger stort tak til Andreas. Kan I ikke lige give ham en hånd?
Tak. Okay. Tak. Jeg fik lige at vide, at der er et spørgsmål herovre, der står klar, så hvis vi lige kan nå det, så værsgo lige allersidste. Hej. Hej. Du har snakket meget om, hvordan du har set, at jorden den er rigtig flot op fra rumstationen af, men hvordan er stjernehimlen sådan i forhold til det, vi selv kan se hernede fra? Jamen altså, det du kan se fra rumstationen, det er mange flere stjerner. Men ellers, udover at du kan se millioner og millioner stjerner, så er stjernehimlen den samme. Altså det er de samme konstellationer, du ser. Det er de samme lysprikker. Men jo, du ser masser af stjerner. Altså det er rigtig flot at kigge ud på stjernehimlen deroppe fra. Ja. Okay. Tak. Tak. Skal vi give Andreas en hånd mere? Tak. Og, tak. Andreas, vi har en lille gave til dig, inden at vi siger endelig tak for i dag. Og det kommer Merete med her. Tusind tak. Og, tak. Tak. Og jeg kan måske afsløre, at selv tak. Og afsløre, at det er en polo med vores logo på. Så jeg håber, at du vil få lejlighed til at... Helt sikkert, den vil jeg tage på. Vi har ikke nået at få den certificeret til en rumtur, så det må du lige selv se, om du kan få godkendt den til næste gang. Så vi siger i hvert fald mange tak, fordi du vil afsætte tid til at komme her på Aalborg Universitet her i dag. Og håber, at du får en tur med jer. Og så vil vi sige stor tak for din hjælp her i dag. Og fordi det var så lidt. Det var en fornøjelse at være her. Tak for det. Skal vi ikke lige give ham en hånd? Tak. Tak.